I Danmark der har Huawei primært haft rigtig billige telefoner på markedet. Nu prøver de så at blande sig i topsviden med de nye modeller som HTC One X for eksempel. Den har en skærm på 4,5 tommer, og der måler 1280x720p. Det er faktisk en meget flot skærm. Vi bladrer lidt her. Det er Android, der sidder i. Og det går ikke helt så smooth, som det gjorde med også den gamle Galaxy S2, men også de nye fra HTC for eksempel. Kameraet, det er jo noget, nogen som HTC slår rigtig meget på. Det er ikke dårligt her i, men det går ikke helt så hurtigt. Vi ser, om I kan se billederne. Så ligger de her. Det ser meget fint ud her faktisk. Spørgsmålet er jo så, som sædvanligt, hvordan det ser ud på en stor skærm. Det må vi teste, når vi får den hjem til Danmark engang. Webbrowser i dag, de er blevet ret gode. Og det er faktisk et lidt problem med den her telefon. Når man zoomer ind, så tilpasser teksten sig. Det gør det altså på de fleste telefoner i dag. Man skal dobbeltklikke, inden det sker. Og det er altså ikke lige... Det er ikke den bedste browser, der sidder i den her. Måske det er, fordi det er en prototype. Noget, som I læser har spurgt en del til, det er, hvordan altså materialevalget og... Ja, simpelthen materialekvaliteten er på den her telefon. Jeg har spurgt til, hvordan den er sammenlignet med Galaxy S2. Der er jo den her billige plastikflap bagpå. Det er faktisk ikke tilfældet med den her telefon. Det er plastik godt nok, men det er bygget ud i et, og det virker faktisk til at være ret gedigent design på den. Det synes jeg er fint. Og jeg har talt med en dansk operatør, og han siger, eller direktøren for en dansk operatør, og han synes ikke, at den her telefon den skal komme over 3.000 kroner, hvis de skal ind i Danmark med den. Og bliver det tilfælde, så synes jeg, at sådan som HTC og Samsung og LG og Sony, så må de altså, så skal de til at begynde at ryste bukserne over den her telefon, for den virker sgu meget habil. Men en endelig dom må afgøre det senere på året, når vi får den til teste hjemme.